Når jeg laver mine noder og øver flotte toner, I'm the king or queen. Jeg ringer til min moder, for jeg skal planlægge mit studentergil. Men så ser jeg på mit skema, få et chok. 3 år var åbenbart ikke nok. Hvornår bliver vi studenter? Vi har været her i 1000 år. Det er lortet, når vi alle sammen går. Skal vi ikke blive studenter? Tror jeg svaret, det er nej. Vi bruger den moderne technology. We have to die. Hey ChatGPT, vi sidder lige i en kattepin. Min klasse og jeg vil sygt gerne blive studenter til sommer. Hvordan gør vi det? Kan du give os en 5-punkts handlingsplan for at blive studenter inden sommeren? Så hvis vi altså bare får Venus i det 7. hus efterfulgt af kvantum, så bliver vi fucking studenter! Tredje i! Det var ikke det, vi havde aftalt! Vi havde aftalt, at I måtte få alle de warnings, I godt ville have. Men at I skulle blive her et ekstra år. Ligesom mig. Vi går i 3.G, men vi troede lige, at skolen, den var slut. Alle andre bliver studenter, men vi bliver her bare og venter et år endnu. Hold nu kæft, Og Marlene. jeg ved, det bliver sjovt og alt det der. Men jeg ved ikke, om jeg kan være her meget mere. Hvorfor er vi ikke studenter? Vi burde have fundet MGP. Det eneste vi vandt var et år til. Og 70 kroner fra Koda. Hvorfor fuck valgte vi MGK? Nu bliver der ikke flere fester at se, medmindre jeg bliver cool blandt andet. Hvad fanden gør vi så til næste år? Hvem fanden skal vi egentlig snakke med? Er det 2G? Er det 1.G? Især når jeg kun kender 7 mennesker på floor. Mit lår. Hvad fuck har studentbri? Jeg tror du glemte hvad du ville sige. Ja. Hvorfor vi ikke studenter? Det er faktisk lidt tragikomisk, at vi kun er for sagt rent økonomisk. Jeg vil give alt for jeg kan blive student. Jeg vil give alt hvad jeg kunne give. Vil du give dit instrument? Er du dum? Selvfølgelig vil jeg give mit instrument. Hvad spiller du igen? Et godt instrument. Never mind the fløjt, for jeg vil have en hue. Hvilken hue er det igen? En studenterhue. Gud, er det virkelig tabu?